Vi vil se på rumfanget af en kasse, som har en kvadratisk endeflade. Den kvadratiske endeflade har længden x, eller kantlængden x. Den lange side har længden y. Og den her kasse kunne man bruge til at sende tøj med posten. Og der gælder så en regel, og det er, at omkredsen af den korteste omkreds og den længste side må højst give 300. Den korteste omkreds, den har vi her rundt om kassen, og der er x på hver side, så der er 4x i alt. Så de 4x plus den lange side, den længste side, skal give 300. Så kan vi se på rumfanget. Rumfanget af sådan en kasse, det er arealet af endefladen gange højden. Arealet af endefladen, et kvadrat har et areal på x i anden, og siden er x. Og så skal det ganges med længden y. Denne her ligning heroppe indeholder både x og y, og det gør den også. Men af denne her ligning heroppe kan vi isolere y. Så vi får altså en ligning med samme løsninger, hvis vi trækker 4x fra på begge sider af lighedstegnet. Så kommer der til at stå 300 minus 4x her er lig med y. Og det y, vi så har her, stående her, det var jo y, der stod her. Det kan vi sætte ind på den plads, der er hernede for y. Så får vi, at rumfanget som funktion af x hedder x i anden gange 300 minus 4x. Og den her parentes kan vi også gange ud. Så ganger vi først x i anden, nu tager vi det bagfra, x i anden gange minus 4x. X i anden gange x, det bliver jo x i tredje, og så var der minus 4 som faktor på. Og x i anden gange 300, det er 300 x i anden. Nu har vi fået et udtryk for rumfanget, hvor alene den variable x indgår. Vi siger, at vi har elimineret variablen y.